Så har vi panel, 4 frågor. Vi får inledning här utav människor med speciella positioner och intressanta inlägg. Och just nu så har vi en gammal vän till mig, Sven-Gunnar Lunderyd. Jag minns att jag fick uppdraget att skriva en bok om Kosterhavets nationalpark, Naturvårdsverket. Då ringde jag Sven-Gunnar, för jag visste att ni hade inte vet om Kosterhavet. Det är inte värt för någon människa att veta. Och du får gärna hänga med mig ut, så åk ut till Sälskären, Husholmarna och runt omkring. Jag kommer som det här nivå. Din otroligt vänliga attityd där, men sen lite grepp på gasreglaget där. Det var ljusets hastighet och du kryssade mellan kopparna där och allt gick väldigt bra. Och du är här och nu ska det handla om säljakt i praktiken. Och jag hälsar dig varmt välkommen, Sven-Gunnar. Jag är på SMU. Tack, jag fick en liten presentation. Jag kommer alltså från norra Bohuslän. Idag så titulerar jag mig säljägare. Jag har faktiskt ätit min fritid idag, för jag tänkte att jag ska försöka få ut svänga mig kanske lite mer än om man känner att man representerar en myndighet. I mitt normala arbete så har jag ett väldigt viktigt arbete. Jag ska försöka lösa förutsättningarna för ett allt mer tynande kustfiske. Av flera skäl. Men sälen är en väldigt viktig orsak till att kustfisket är på väg att försvinna längs kusten. Det handlar alltså om att ta fram sälsäkra redskap. Jag brukar skoja med mig själv att jag är nog en av de viktigaste ursäkterna till varför det inte jagas effektivt säl i land. För jag ska lösa den här omöjliga konflikten. För det är lite grann en omöjlig konflikt. Speciellt med begränsade resurser som vi hela tiden får ifrån myndigheterna för att jobba med det här. Samtidigt så står vi ju för en sälexplosion, åtminstone i Östersjön. Gråsälsbeståndet ökar under 2 år lika mycket som sälforskarna uppskattat det var 1999. Och det var då som vi började jobba. Att hålla på och pröva med något sälsäkert redskap i norra Bohuslän, där det finns 5000 knubbsälar. 5000 knubbsälar, det är halva Norges bestånd av knubbsälar. Tänker det. Då är det inte lätt att hitta fram. Och då är det väl ganska naturligt i mina egna tillkortagivande då i mitt arbete att jag också intresserar mig kanske för en annan del av en lösning, av en kompromiss, det vill säga säljägare. Och jag är nog en av de flitigaste säljägarna i det här landet. Jag har utbildningar för Jägarförbundet och utbildat flera stycken som sitter i den här salen i säljjakt. Lite grann den jakten som finns idag, det är skyddsjakt. Och det är mycket beror på därför att politikerna inte vågar ta en ordentlig ställning i den här och uppföra sälen på jaktbara byten. Då finns det förutsättningar på ett helt annat sätt att ha mer populationsreglerande jakt. Och Naturvårdsverket är de som då beslutar om skyddsjakt och de vilar sig tillbaka på vad som krävs för att, och det är att förhindra en allvarlig skada, särskilt på gröda, boskap, skog, fisk och vatten och annan egendom, under upprätthållande av en gynnsam bevarandestatus. Naturvårdsverket gör den här väldigt begränsade tolkningen att skada, det är enbart på skadad fisk i redskap och skadade redskap. Tidigare så var det enbart för yrkesfiskare, men nu gör man en vidare bedömning så att även det skada som sker på sportfiske och husbehovsfiske räknas in i det. Den här paragrafen, den här är väldigt mycket från en av de mest, tycker jag, feltolkade direktiven, och det är EUs art- och habitatdirektiv som missbrukas väldigt mycket, tycker jag. Och där säger man då att huvudsyftet är att man ska ha biologisk mångfald med ekonomisk, sociala, kulturella och regionala behov. Precis. Men idag så har vi en situation där att kustfiske, sportfiske, det är faktiskt kopplat med biologisk mångfald. Vi har en grön bevarande politik som innebär att konsumenter idag, de är beroende av trålad fisk, norsk odlad lax eller ännu värre så att säga importerad fisk från Sydostasien. Men det vill jag inte säga att det är något fel på att äta den fisken eller att man kan på ett bra sätt ta fram produkter via de metoderna. Men att
Vi ska ha ett lokalt producerat fiske från ett kustfiske som det finns många fördelar ur energisynpunkt, selektivitet och så vidare. Det är borta. Om man nu går in mer konkret då på den skyddsjakt som då finns här, så i Västra Götaland så är det totalt 140 individer som får skjutas under ett år, under 3 olika perioder. Det är av ett bestånd som ökar närmare 1000 per år i våra områden. Och skyddsjakten får då endast ske efter knubbsälar som befinner sig inom 200 meter från en plats där fisket bedrivs och det har skett en skada. Då måste ju ni tänka, men hur ska man kunna jaga det här? Vi har ju egentligen inget fiske. Ja, vi har ett fiske som är sälskadat. Det är det som efter läppefiskar. Vi har ett fiske som är sälskadat speciellt på vintern när man fiskar sill. Men garnfiske har vi ju nästan ingenting. Det finns ett annat fiske som det är ganska frekvent av sälskadat. Och det är dörjfiske. Det vill säga, ibland så kan alltså dörjfiskare när de håller på att dörra efter makrill få efterhängs en säl som helt enkelt bara snor fisken. Och det här fisket, dörjning, det sker precis överallt. Därför så kan jag också hävda att jag jagar överallt. Och det är också det som jag anmäler, för när man idag skjuter en säl så måste man först ta reda på att det finns någonting kvar på kvoten genom att kolla på Naturvårdsverkets hemsida. Sen ska man rapportera att man har skjutit den, och man ska också ange i vilket sätt som den är skjuten, vilken typ av konflikt det finns. Och jag har anmält mina som dörjsälar, och det verkar också Naturvårdsverket ganska överens om, för de har inte protesterat. Och det är ju så att av de hundratals sälar som skjuts längs Sveriges kust så är det nog ganska få som är skjutna enligt den andemening som finns i det här. Det vill säga, tanken är ju så här att vi vet att det är så kallade specialister som ger sig på redskap. Tar man bort dem så får man en positiv effekt. Så är det i vissa lägen, det vet vi. Men det är ganska få av dem som är skjutna på rätt sätt. Utan det finns nog många krystade formuleringar med redskap i båten eller vad som helst. Men det här är ju en anpassning. Och Naturvårdsverket är väl glada med det, bara de får sitt så. Så jag jagar alltså typisk dörjsälar. Ja, varför jaga säl då? Jo, jag börjar med mig själv, de positiva sakerna som jag ser. Som ger mig som person någonting positivt ut. Och det absolut viktigaste. Det är en spännande jakt, det är en fantastisk miljö. Jag kan lova det, jag har varit många med på säljakt. Och det som är det absolut viktigaste då, det är inte dödandet, utan det är att vara i den här fantastiska miljön, bygga upp en spänning och kanske då få ett resultat. Det är också en väldigt social jakt jämfört med att sitta och jaga älg som är bland det tråkigaste som finns i livet om man inte har en hund man får gå med. Utan där sitter man ensam i skogen bara och väntar och väntar. Och det är kanske genomsnitt av 6 eller 8 år innan någon skjuter en älg på det sättet. Genomsnitt kan jag tänka mig. Men socialjakt, eller säljakt, det är verkligen en social jakt. För vi samarbetar, vi jobbar ihop i det här fallet med att ta hand om produkten, fränsa skinnet och så vidare. Men det är också väldigt viktigt att det är en resurs. Jag tar hand om allt sälkött från det. Jag kan väl säga så här att det är ju ett litet problem för oss jägare då att vi har ganska bra mycket ekologiskt viltkött i frysen. Så att det är inte så kanske att man tar fram sälbiffen det första man gör när man har någonting annat. Och jag har torterat min omgivning ganska länge genom olika typer av sälrätter. Men faktiskt så har jag kommit fram till att när det gäller gamla djur så tar jag kokare till en hund, han tycker det är jättegott. De unga djuren, de kan ta hand om och använda på olika sätt. Och det bästa, det är att göra sälcarpaccio. Carpaccio är alltså rått kött som man bara marinerar lite grann innan man lagar. Den svarta färgen som ni ser här, det är ju inte på grund av behandling, utan det beror på att sälen har väldigt mycket myoglobin i köttet. Det är syrebärande proteiner för att då kunna klara sig länge i vattnet. Alltså det är svart. Men jag har bjudit så pass många både på älgcarpaccio, hjortcarpaccio och rådjurscarpaccio. Men de flesta tycker att sälcarpaccio är det bästa. Så det är också en resurs om man kan hantera det på rätt sätt.
Tyvärr så är det ju så att så som lagstiftningen är idag så får jag inte ens ge bort det här till någon. Men av flera skäl. Det är likadant som man inte får ge bort ett vildsvin heller. Utan det ska gå då via en vilthanteringsanläggning då för att kunna gå ut i användning. Den andra stora resursen, det är ju självklart skinnet som är en fantastisk produkt att jobba med. Och där fanns det tidigare en möjlighet att man certifierade det här skinnet. Då fick man också handla det med. Jag har jobbat med det några år faktiskt, jag och några kompisar, att försöka att liksom få tillbaka lite av de kostnader som vi har. Det är svårt. Jag kan lugna Carl Schlüter med att vi hade inte blivit miljonärer om vi hade fått sälja några sälprodukter i det här landet. För att vad som har hänt, det är ju att Carl Schlüter från början i EU drev fram att man skulle ha en importstopp för kanadensiska och norska sälprodukter på EU-marknaden. Och nu har det blivit så illa så att vi inte ens får handla med våra egna produkter. Så från 1 oktober 2015 så är det alltså ett förbud att hantera de här produkterna på några typer av kronor. Och det är skönt att det finns andra miljöpartister som Emma Norén eller Peter Eriksson som har insett de här dumheterna och protesterat mot det. Men så illa ser det ut faktiskt. Att om vi skulle ha en omfattande jakt så kan vi inte göra någonting. Så lite grann så blir det skjut och dubba. Ja, men det finns ju också en skyddsjaktsaspekt för mig så att säga. Under september månad så sköt jag själv och var med och organiserade mina vänner så vi sköt 17 stycken knubbsälar. Om det är så att jag leker med tanken att de här hade levt i 5 år så hade de ätit 100 ton fisk. Bara för att få en jämförelse med det här, i de här lådorna så ligger det 2,5 ton blekar som är fångat med miljövänligare och garanterat sälsäker fiskemetod som heter snurrbad. Det är alltså 40 gånger mer än det här. Vilken effekt hade de här 100 tonnen haft för att vi skulle få tillbaka något torskbestånd? Ja, säkert väldigt marginellt. Men det hade i alla fall inte skadat. Men vilken effekt av det kan jag inte uttala sig om. Däremot så kan jag uttala mig om en annan art, och det är ålen. I de födundersökningarna så som Carl Lundström hänvisade till Terra Häckers så hittar inte han knappt några ål i sälskjuten. Så då kan man dra slutsatsen att nej, sälen äter inte ål. Men vi vet, om man tittar på skjutna knubbsälsmagar ifrån de områden där man bedriver fiske, så kan man alltså hitta väldigt mycket ål. Och det kan vara en väldigt låg frekvens om man tittar på det hela. Men i det här fallet så är det jag själv som plockar ut 9 stycken ålar ur en sälmage. Sen håller jag på med ett annat litet intresse också, intresserar mig för ett annat problem med sälen. Det är maskigt. Men jag kan i alla fall helt lugnt vara övertygad om att jag har inneburit att många ålar nu kan vandra ut till Sargassohavet. Tack vare detta. Även om det är en väldigt liten del av det. Likadant så kan jag också vara ganska lugn med att nu har vi minskat lite grann på den här belastningen som den här sälmasken som har då sälen som slutvärd innebär. För att också då vi själva ska kunna få den parasiten i fisk. Väldigt lite. Ja, säljakt i praktiken. För det första så är det ju så att man får alltså jaga där man har jakträtter. Man får inte jaga i fredade områden. I den här bilden är taget från ett som så säga fredat område, Kosterhavets nationalpark. Det är det enda fredade i hela parken. Det är faktiskt sälen och det som finns under vattenytan. Allt annat får man fiska och göra så att man säl är fredad. Och vi har 3000 ungefär i det här området. Praktiskt så är det väl så att det som är bäst att jaga, det är om man kan skjuta säl när det är på land. För då har man inga problem med att ta hand om den. Den här kraftiga röda färgen som ni ser,
Det beror inte på att de har enormt mycket blod, utan de har väldigt hög också halt av hemoglobin, syrebärande protein. Så därför så kan det se ganska makabert ut. Men skott på säl från land på land, det är det absolut enklaste. Men det är väldigt svårt att bedriva det, för det kräver ju att det finns, att de ligger i sådant område. Så det absolut vanligaste sättet, det är att där sälar ligger på land, då åker man dit med en båt. Man släpper i land skit. Och sen så väntar man med en båt igång för att när sälen är skjuten i vattnet, att man snabbt ska kunna ta hand om den. Och det gäller också att veta att man jagar på sådant sätt så att om nu sälen sjunker, att man har möjlighet att ta upp den. Eller också så kan man göra så här i det här fallet att man bara väntar på att det simmar förbi en säl när man ligger. Under den här jakten så finns ett väldigt viktigt krav på den som utövar jakten. Det är att den ska vara en bra skytt. Därför att det är ju inte mycket som man kan träffa. Men det är heller inte svårt om man vet vad man gör. Samarbete är väldigt bra. Bra, det är i princip nödvändigt att man är ute. Ha tillgång till en dykare, etc. Man behöver mycket utrustning med krokar, stänger, vattenkikare så att man kan bärga de sälarna som sjunker. Det är också tillåtet att jaga på en båt om man har gått en säljarutbildning. Och då ställer det väldigt höga krav på skyttet. Och det är mycket svårt och det är ingenting att rekommendera för den vanliga jakten. Däremot för yrkesfiskare så är det ju hans enda möjlighet så att säga att kanske freda sitt redskap, det är att jaga på en båt. Men det är i alla fall ingenting som vi som också jagar för att kunna vara sälen kan göra för. Nu måste ni ju tycka så här att det här verkar väldigt vanskligt att skjuta på ett sånt litet mål som en sälskalle är på något håll. Inte skaderisken väldigt stor? Nej. För säljakt är helt klart den mest etiskt säkraste jakten av alla jakter. En älg, där har ni ett sånt här stort dödligt område att träffa. Men ni har ett gigantiskt område att skada på. Speciellt om du springer. En älg gör allt för att gömma sig i en väldigt svår miljö att hitta den in i skogen. En säl, vad ska den gömma sig om den nu ska bli skadskjuten? Ja, inte i vattnet i alla fall. För det klarar inte så länge, då kommer den att drunkna. Utan det är snarare så kommer den att försöka ta sig trygghet och det på land. Och jag har under alla de åren som jag har varit med så vet jag 2 sälar som har varit påskjutna som vi inte har hittat. Jag är ganska säker på att de är döda därför att de sjönk, att de dog. Och det kan jag tyvärr inte säga om annan jakt som var med och att vi har samma var ute. Så säljakt är absolut den klart etiskt säkraste jakten. Så jag hade bara 20 minuter på mig, det har jag redan tagit. Jag vill göra som slutsats. Det är en personlig reflektion. Och jag tycker också att det finns väldigt mycket fakta bakom det. På olika sätt att man ska lösa den här konflikten. Att säga att det är faktiskt nödvändigt för att kunna hitta. Att både ha en rik biologisk mångfald och ett ekonomiskt, kulturellt och miljövänligt nyttjande av vår kust. Och då är det inte bara yrkesfisket jag tänker. Det är faktiskt sportfisket, eller ett av de stora samhällsproblemen. Kan jag gå någon minut över det? Ja, ett av de stora samhällsproblemen som, det finns ju många samhällsproblem där, men en är ju faktiskt det att idag så växer upp en stor del av den unga generationen i städer som inte har en mor- och farförälder på landet. Det vill säga de kommer aldrig ut. Men sportfisket är en sån viktig faktor för att en ung människa följer med sina föräldrar ut i en fantastisk miljö. De får lära sig att mat är någonting man ska hämta. Mat är också någonting man ska vårda. Så det finns också en väldigt viktig kulturell och social i det här att vi ska ha ett riktigt utnyttjande och möjligheter för vår kust. Jag tycker det skulle vara jättespännande om ni i 8 fjordar som har ett eget förvaltningsområde försöker att ta fram just den här kompromissen mellan
de marina däggdjuren, fåglar och människor. Ni har de bästa förutsättningarna att göra det. Ni kan skapa ett eget förvaltningsområde där man då under ett antal år jagar intensivt på säl och skarv. Se vad som händer. Och den dagen vi får tillbaka fiskbeståndet så att man kan plocka ut den här 70 kilo torsk eller 70 ton. Då är jag också övertygad om att då finns det också de förutsättningarna för att ta också ett rikt säl och skarvliv här inne. Lycka till. Tack. Tack så mycket, Sven-Gunnar. Ja, du vet vad du talar om. Fattade jag rätt, det var ju ouppmärksammat. Licensjakt är någonting som du tror vore bra. Alltså. Inte bara skyddsjakten här, utan en allmän jakt som gör sälarna lite mer ängsliga för att komma nära människan, men också gör att vi kan få en bra balans. Eller sa du något om det? Nej, det gjorde jag inte. Men om överhuvudtaget ska kunna komma på en jakt som är populationsbegränsande så räcker det inte med den futtiga skyddsjakten som vi har idag. Och då är licensjakt en sån möjlighet att få igång det. Acceptansen för älgjakt, den verkar vara större än acceptansen för säljakt. Är det beroende på det egentligen? Alltså det finns ju folk som är emot jakt och överhuvudtaget men jag tänker, är det lite skillnad här alltså? Ja, det är väl skillnad så att älgen gör ju mycket mer skada för samhället med hjälp av skogsskador, trafikskador. Det är också mer mat, så därför så blir det ju mer. Men det är också att vi inte bekymrar oss om tillståndet i havet. Det är ju det är en glömd faktor, speciellt här på västkusten. Så är det. Det är brist på kunskap egentligen som gör. Vi vet mer om älgjakt och olyckor och allt det där än vi vet om sälens effekter på fisket. Ja. Det är det som är grunden. Möter du mycket när du säger, du frimodigt säger, jag är en av de största säljägarna och jag jagar och du visar de positiva effekterna som du framhöll här. Möter du mycket, ringer folk upp där, får du mäta lite näthat och sånt där? Aldrig. Jag har gått med en sälskinnryggsäck i 10 år och 2 gånger så har det kommit fram personer som tycker att det är olämpligt. Så att, och jag har alltid visat öppet vad jag får. Och det gäller ju att vara fakta, att förklara varför man gör det. Så har vi också en väldigt tydlig acceptans för det här. Så att man ska inte vara rädd för det här inte. Det är mer myndigheter och politiker som är lite rädda för opinion. Men jag tror att opinionen är mer negativ än den egentligen är inuti förmedlad, är det så? Ja, men idag så är det väl ganska uppenbart att den stora majoriteten av de som är engagerade så inser de att det är kustfisket som är utrotningshotat, inte sälen. Fiskarna som är rödlistade arter. Ja. Okej. Du, vi får höra mer om dig sen. Jättefint. Oerhört intressant. Du stannar kvar, va? Ja. Och sen när du åker hem till Strömstad, godispåse. Ja. Tack så mycket. Vi ska möta en dansk kamrat. Ja, vi pratade mycket om lunchen här. Jag ser fram emot också detta blir spännande. Nils Jeppsson från Silkeborg, Silkeborg, Jylland. Och vi pratade lite om språk. Det var Nils som tog upp det och sa jag tycker det är roligare att prata danska än engelska här. Vi är ju nordister allihop och vi måste lyssna på varandra och lära oss lite danska glosor och sådär, och det tycker jag för min del var bra. Men samtidigt så, Nils och jag, vi var överens om att du ska prata rätt långsamt, möjligen långsammare än du brukar. Ja. Och det var din egen idé egentligen. Och sen sa du till mig så här, jag speedar upp takten. Jag märker hur engagerad du blir, va? Då tyckte du att jag ska göra någonting. Jag kommer att göra det, men jag känner att mitt öra hänger inte med riktigt. Och jag vill lära mig danska ordentligt, så gör jag så, va? Och då drar du ner lite. Och du sa också det, överallt i publiken, vem som helst kan bara säga, gör så istället. Gör så, va? Då förstår han direkt vad det handlar om, va? Eller hur? Och Nils, med dessa ord, en applåd för dig. Välkommen hit. Ja, har du allerede et spørgsmål her? Du markerer det. Ja. Nå, du synes bare, det er fint. Kom der ind og fik en. Ja, det var allerede fik jeg var ret på den. Ja, jeg synes, det er fantastisk, at jeg fik lov at komme her i dag. Stefan
vil være moderator for mig, fordi hvis han forstår det, så forstår alle det. Så hvis du ikke forstår, så er det ikke, som forstår. Men det er klart et problem, at jeg kan jo ikke tale nær så fint svensk, som Susanne hun kan, for jeg har ikke boet her nogensinde. Men jeg har prøvet i hvert fald at tale langsomt, og så har jeg masser af fine billeder med, så om ikke andet, så kan man jo nyde billederne. Jeg har jobbet med fisk i mange år, og jeg har faktisk arbejdet med sæl, eller ikke med sæl, med skarvprædationen i godt 15 år efterhånden. Jeg er seniorforsker hos DTU i Silkeborg. Vi har vores sødvattens laboratorium, der hed det i gamle dage. Vi kalder det ferskvandsfiskeri, så det handler faktisk om ferskvandsfisk. Så jeg arbejder slet ikke marint, og har egentlig ikke så meget med kysten at gøre til daglig. Så det er jo fantastisk at høre Susannes foredrag og også Håkan og se, hvordan at man faktisk har data fra kysten her, for det savner vi. Til gengæld har vi mange data fra vores skarv, så det kan jeg jo så bidrage med. Så jeg tror sådan, hvis vi kommer i håb med det, så bliver det fint. Hvis jeg bruger for lang tid, så må du bare kaste mig væk fra scenen her. Så. Godt. Men i hvert fald vil jeg prøve at tale lidt om, hvem der skal have den fisken, som vi har. Fordi som Svend Gunnar han siger, så er der jo kun de fisk, der er. Og dem må man jo deles om. Og det er klart, at vi synes, vi skal have nogen som fiskere, men det er også klart, at de andre dyr, som ikke er mennesker, skal også have nogen. Men jeg tror også tit, at i debatten, så glemmer man lidt, at alle prædatorer, Maria har heldigvis fortalt lidt om baggrunden, både for skarven og ting, så det behøver jeg ikke komme ind på, men alle prædatorer i et naturligt system, de spiser jo op, til der ikke er mere magt. Og hvis de ikke gør det, så er det fordi, de er presset af nogle andre prædatorer, som spiser dem kontrolleret, eller fordi de har nogle lokale problemer med territorier og sådan noget. Skarven, den har ingen af de problemer. Der er ingen prædatorer på skarven, ikke i Danmark. Jeg tror, I har havørne her, som kan spise nogen, men vi har faktisk ikke noget, der kontrollerer dem. Og lige sådan med sælen, vi har jo ikke noget, der kontrollerer sælen. Så det er jo klart, at hver sælpopulation og hver skarvpopulation vil vokse til et niveau, hvor de spiser alle fiskene, hvis de kan. Og det skal de jo også, det er deres job. Så der er ikke noget forkert i det. Men det synes jeg bare, at nogle gange, at politikerne skulle lige tænke på. Nå, godt. Nu vil jeg prøve at se, at jeg kan få den her til at køre frem og tilbage. Ja, okay, super. Godt. Jeg vil starte med en lille bitte overblik over, hvad vi har gjort i Danmark. Eller hvordan det har set ud, vil jeg sige. Ikke hvad vi har gjort, det kommer dernede. Og så vil jeg tale om prædation fra pattedyr også. Jeg har en lille smule med de der, I kalder daghjul. Og så vil jeg snakke om skarven selvfølgelig, som er det vigtigste, og hvordan vi forvalter den. Og så vil jeg prøve at komme med en konklusion, som jeg håber, at måske I kan bruge heroppe i Sverige også. Jeg har jo været lidt rundt i verden og fortælle om de her ting. Jeg har blandt andet været involveret. Sidste år var jeg involveret i et projekt i USA, i Oregon, hvor det faktisk var US Army, som havde indkaldt, fordi de skulle prøve at få 16.000 par skarv væk fra en ø i Columbia River, fordi de spiste alt for mange laksesnurre. Og det var en stor multimillion dollar operation, der skulle laves der. De fandt simpelthen ud af, præcis som Svend Gunnar han havde gjort, de gik ud om natten med natkigger, og så kaliber 22, og så skød de 16.000 skarv. Sådan, American way. Og nu har de ikke problemer med det. men der har været en masse ballade med det selvfølgelig også. Men det er jo ret interessant, at der er også. Og ellers så er det jo Finland for tiden. Der er meget stor diskussion i Finland. Det kommer jeg måske lidt til også. Men vi har faktisk arbejdet med andre ting end skarv. Her er en af vores seneste rapporter, kan I se, fra 2015, fra mine kollegaer Finn og Karsten, som har kigget på sælskader i det danske fiskeri. Så de type problemer har vi også. Vi har også skrevet rapporter her, en gammel en fra 99, som handler om skarvens betydning for prædationstryk på torsk. Vi har også en her, som er også en DTU-rapport, den er fra 2008, som handler om prædation på skrubbe, hvordan det ser ud. Og faktisk så sent som for 3 dage siden har jeg lavet en artikel i det fisketidsskriftet fra Finland, hvor jeg handler om lige præcis det, vi skal her, nordisk samarbejde i skarvflåden, fordi det er et internationalt problem, og fordi vi kan ikke regulere det her lokalt, det tror jeg ikke på. Og ellers så for information og alle de undersøgelsesresultater, vi har fundet i Danmark over 10 år, 15 år, har jeg prøvet at lægge sammen i en rapport. Og som der står, så er det med fokus på skarv, men jeg har faktisk også andre dyr med. Fordi det er jo ikke specielt interessant kun at se på én ting isoleret, men er nødt til at kigge på, hvad er det gennemført med andre problemer. Så jeg prøvede faktisk at lave
en grundig gennemgang af alt, hvad vi vidste om prædation. Men det er selvfølgelig prædation i ferskvand, altså sødvand. Men den kan jeg da klart anbefale. Alle de her rapporter, jeg viser her, dem kan man bare finde på DTU's hjemmeside. Den kan direkte downloades som pdf-fil. Det er nemt for alle. Det tager ganske få sekunder. Så har man det med fine billeder og alting. Godt. Vigtige prædatorer. Jamen i ferskvand og i elvene, så er det sådan noget som odderne. Der har vi nogle individer. Alle eksperterne siger, at der er under 2.000. Jeg tror måske, der er flere, men det er vældig vanskeligt at tælle de her dyr. Men jeg har beregnet min tal ud for de her, og så samlet potentiel fiskekonsumtion. Det er 650 tons om året, altså 650 tons per år. Men det er selvfølgelig, når man antager, at de kun spiser fisk. Odderne spiser jo også fugle og pattedyr. Men jeg har prøvet ligesom at lægge tingene op i forhold til hinanden, for at se, hvor vigtigt kan det være. Og vi har faktisk rapporter om, at der er rigtig mange odder, rigtig mange steder i Danmark. Og jeg har lavet en undersøgelse for mange år siden, hvor der udsatte ørred, og der viste det i hvert fald en rigtig høj prædation. Det var odderne, som spiste 80% af dem, der blev sat ud. Undersøgelsen på Gudenåen har også vist en høj prædation på vild ørred her for det seneste. Og så er der altså folk, der fortæller også om ændret adfærd, altså en forandring i beteende, så odderne pludselig optræder midt inde i byerne, har unger og går rundt ind i folks haver, og er fuldstændig ligeglade, hvor midt om dagen er ude, hvor den normalt var et nataktivt dyr, eller i hvert fald et meget sky dyr. Så vi ser den der ændrede adfærd også hos odderne. Vi ved ikke så meget om det, men selvfølgelig kan det være et stort problem lokalt. Så det er i hvert fald noget, vi også tænker lidt på. Så har vi jo de her forbandede mink. Der har vi jo store minkfarme i Danmark. Vi eksporterer jo for milliarder af dollars minkskind til kineserne. Men en masse af dem, de slipper ud, så alle de her 50.000 individer, man mener er, de er alle sammen undslupne. Og der bliver fanget en del om året. Og potentielt fiskekonsum, det er jo voldsomt antal 1090 tons, men det er også igen, hvis man antager, at de spiser, jeg har antaget, at de spiser 50% fisk og 50% andre dyr. Men potentielt kunne det også være et stort problem, men vi ved ikke rigtig noget om det. Men i hvert fald, hvis man lægger de ting sammen, jeg har kigget på lappedykker, jeg ved simpelthen ikke, hvad den hedder på svensk. En fugl. Dobbing. Ja, great. Ja. Den spiser selvfølgelig nogle fisk. Fiskehejren, som vi også har rigtig mange af, har også et stort potentielt udtag. Mink potentielt stort, odder potentielt stort. Men så prøv at se skarven, fordi vi har så mange skarver i Danmark, er det virkelig den, der i den grad kan trække det hele. Og det her er igen i ferskvand, fordi skarven spiser meget mere end det der på lov. Så har vi også den her fælder, den har jeg lige fået præsenteret gråsælen og knybsæl, som også gerne vil spise en masse fisk, og det vil de altså også i Danmark. Vi har 18.000 knybsæl i de danske farvande, og det vil så årligt spise 27.000 tons fisk. Og i Østersøen har vi ca. 50.000 gråsæler, og vi regner med i Danmark optræder omkring 5.000. Det er klart, de kan både være i Polen og i Tyskland og alle steder, men vi har faktisk ca. 5.000. Og det bliver så til det her. Så det er faktisk 36.000 tons fisk, der bliver spist, og det er så primært fra kystnære områder. Det vil sige, det foregår også inde på det relativt lave vand og relativt kystnært. Og til hjemføring, så kan man sige, at skarverne spiser ca. 20.000 tons fisk, så det bliver jo til meget. Og så har jeg jo faktisk lidt en sjov ting, fordi de her sæler, det er jo egentlig noget, man tænker er et marint område, men vi ser mere og mere sæler, som kommer op i ferskvand. Og her har jeg faktisk en, som vi fandt 10 km oppe i Karlsruhe, som har svømmet efter havsøringen op, og jeg har et billede af den samme sæl, som spiser en 4 kilos havsøring lige direkte herinde ved bredden her. Så vi ser det i stigende grad op i vandløbene, op i Gudenåen, helt op i Randers og inde i Varde by ligger der sæler. Fordi igen, de har det der ændring af beteende, og de er ikke bange mere. Har I også oplevet det? Ja, I har også set dem oppe i ferskvand. Altså da jeg arbejdede i USA, der tog vi simpelthen sæler 100 km op i Columbia River, og så fik dem fragtet ud, og søløver også, fordi de følger simpelthen efter laksefiskene. Og de skader jo rigtig mange fisk, og det er jo selvfølgelig det, der er vores problem. En ting er, hvad de spiser, men noget andet er selvfølgelig, hvor meget der rent faktisk bliver et. Og vi får mange laks. Vi har jo ikke så mange laks i Danmark, men ligesom vi har, er der op til 30% af de vilde laks, som har den her slags bidskader. Det varierer en del fra år til år. Men vi ved, at sælerne samler sig ude omkring ellemundingerne, omkring sluserne,
og der kan være ganske mange sæler i et ganske lille område, hvor alle laksen skal forbi. Og man kan simpelthen se i Hvide Sande, for eksempel op for broen, der kan man se, at om sommeren, når der står laks i stimer, så kan man simpelthen se sælerne bare slå ud, og så bider de lidt i nogle af dem. Så nærmest som om de bare leger med det der. De er selvfølgelig... Nå, men det var så sælen, den skal Svend Wunder tage sig af. Jeg vil gerne have ham importeret til Danmark, så vi kan få skudt nogle sæler. Men mellemskarven er jo den, som jeg har jobbet med. Her kan I se, det er også en forslugen fugl, som rigtig gerne spiser store fisk, og rigtig gerne spiser rovfisk også. Jævnfør, hvad Susanne hun fortalte om. Det er meget interessant, at skarven faktisk foretrækker rovfisk frem for de andre fisk. Vi har altid troet, at den mest spiste karpefisk, og hvis den var i en sø, så spiste den bare most og rabor og sådan noget. Men det virker faktisk som om, at skarven den aktivt foretrækker at tage de største fisk. Bestanden af skarv, vi har rigtig gode tal for vores, fordi vores skarv bliver talt hver eneste år. Hver eneste koloni bliver talt hvert år, så vi har super meget styr på vores skarv. Og dengang den var fredet, der havde vi jo ikke nogen, eller ikke var fredet, der havde vi ikke nogen, og så gik det eksplosivt op. Igennem en 10-årig, måske 10 år, så havde vi faktisk en 20-dobling af bestanden. Så det var en ren eksplosion her, og så fladede vi ud omkring 35-40.000 par, og så har vi gået lidt ned og lidt op igen, så nu ligger vi på et lavere niveau. Så man kan sige, det var dejligt for danskerne, fordi før var det slemt, og nu er det ikke så slemt. Men sådan er det desværre ikke helt, fordi der er sket nogle helt andre ting. Antallet af reder og kolonier, ja, I kan se, vi har faktisk skarv overalt, undtagen det her område i Sydvestjylland. Af en eller anden grund har vi ikke nogen der. 250.000 fugle, når det er max, regner vi med. Minimum antal, allermindste antal vi har om vinteren, det er 15.000. Så vi har faktisk en del større tæthed af fugle, end man har i Sverige. Også set på hele året. Fordi godt nok har Danmark et stort kystområde, men vi er jo, du kan jo tage hele landet og proppe ned i væggen næsten, så det er klart, at det bliver en stor tæthed af fugle. Og det kan også være det, der forklarer, at vi har så store problemer, som vi har. Men hvem er det så, der har de problemer i Danmark? Ja, det er jo ikke folk, der bor inde i byen, som Svend Wunder siger. Det er jo ikke dem, som ikke kommer ud og som køber deres kød inde i supermarkedet. De er ligeglade med skarven. Det er kystfiskerne først og fremmest, de som fisker med bundgarn. Så er det fritidsfiskere og amatørfiskere, og så sportsfiskerne. Og så begynder vi faktisk også at have nogle voldsomme problemer omkring biodiversitet. Altså at skarven faktisk kan udrydde fisk i visse områder. Det tror jeg, det er i hvert fald en del resultater, der tyder på. Internationalt, det her det er jo faktisk nogle slides, jeg plejer at bruge til mine studerende, når jeg underviser i det her. Men jeg har skrevet den her op lidt, at i Sverige der synes jeg, at der er mange konflikter på kysten, men jeg synes ikke, at jeg oplever nogen særlige konflikter i ferskvand. Og det har altid undret mig, men det kommer måske, forhåbentlig kommer det ikke, men måske. Finland, der kan man se, at der er meget store konflikter nu op langs kysten, i takt med at skarven kommer længere og længere nordpå. Finland har jo slet ikke nogen tradition for at skarve, de findes jo slet ikke før. I England har de store konflikter, men det er næsten alt sammen i ferskvand, og det er specielt omkring deres trout streams og så deres mortfiskeri. De er jo helt tosset med at fiske mort. Og så i Frankrig, der er der masser af konflikter, og der bliver skudt en masse skarv, men der er ikke nogen data, der ligger ikke nogen undersøgelser. Tyskland, meget langvarige konflikter, specielt omkring Ørred og Stalling. Det er den, der hedder Hart på svensk, tror jeg. Og i Schweiz, Tjekkiet og Østrig har også de store problemer. De her centrale europæiske lande har mistet 60-80% af deres hartbestande er helt væk, påstår de på grund af skarven. Og i Holland, der har man også problemer, men der er heller ikke nogen konflikt, og i alle de andre lande her, ved jeg faktisk ikke noget om det, så kunne jeg selvfølgelig sige noget om. Men det er sådan den generelle europæiske blik. Som det var i Danmark, så op gennem 80- og 90-tallet, så forsvandt det der traditionelle bundgarnsfiskeri. Da jeg startede som biolog, var der 800 bundgarnsfiskere, og nu er der måske 5, måske 10 tilbage, sådan mere eller mindre gamle mennesker, som bruger det som et halvtidsarbejde. Men vi har ikke rigtig noget bundgarnsfiskeri længere. Dengang havde vi få, men meget store kolonier. Så begyndte de store kolonier at kollapse, det var i det her periode. Så nu har vi mange flere kolonier, men også meget mindre, så de er spredt ud over meget større områder. Grunden til, at de har kollapset, det er helt sikkert fødebrist. Der var simpelthen ikke mad nok på kysten til det. Vi har flere overvintrende fugle, både fordi der er kommet flere fugle i Sverige og Finland og Norge, men også fordi der er mildere vintre hos os, så det kan bedre blive der. Så skete der det i 2009 til 2010, at der havde vi 2 kolde vintre,
Og det gav altså ændret adfærd. Skarven kom ind i landet og var meget mindre sky. Så det gav helt sikkert den der ændring i betingelse, vi talte om. Og de sidste 5 år har vi så haft meget større konflikter oppe i vandløbene. Og vi har store problemer med vores harl, vores bækørred og vores snæbel. Snæbel kender I sikkert ikke, men den vil jeg lige fortælle lidt om til sidst. Fordi vi skal tale lidt om kysten også, fordi det er det mest relevant for jer her. Så i Danmark ved vi i hvert fald, at det der første, der sker, når skarven kommer, det var, at tommeroppen den forsvinder fuldstændig. Og derfor var jeg helt fantastisk glad for at se, at det var vel Kalle, der viste, at der stadigvæk blev spist, at sælerne spiste tommeroppe her i området. Så de findes åbenbart her. Vi har dem simpelthen ikke i Danmark. Jeg har ikke set en på 20 år, tror jeg. På trods af, at jeg har fisket rigtig meget. Men der er ikke noget dokumentation for, at det er skarvens skyld. Mange har troet, at det var ålegræssets skyld, men nu er ålegræsset kommet igen rigtig mange steder. Vi har fine forhold på kysten, vores vand er meget mindre end volumeligt, og det volumeligt, ja. Det er meget, meget klart og fint, men stadigvæk så ser vi altså ikke den her tammeloppe komme tilbage. Vi har en dokumenteret skarv indflydelse på skrubber, altså at skarven prædation holder skrubbestanden på et meget lavt niveau. Det samme på ål, og en stor indflydelse på laks. Og laksen, det er jo selvfølgelig ikke ude på æblepladserne, det er selvfølgelig, når laksen vandrer ud fra vandløbet som smolt. Så det er det, vi ved fra kysten af. Det er jo vældig vanskeligt at lave sådan nogle undersøgelser på kyst, fordi kysten det er et helt åbent område, hvor alt muligt spiller sammen. Vi har også mange skarv i fjorde og åmundinger her i den nedre del af Skjern Å. Og det er jo et problem præcis i forhold til, at der bliver spist smolten, altså unge laks og unge havørred. Og her har vi nogle observationer, som der er gjort på Karup Å, som er en af vores bedste havsøring-vandløb. Og her kan I se, at det her det er simpelthen hen over foråret, marts til april og marts til maj. Og der kan man se, at lige præcis i det her periode, der kommer der rigtig mange skarver ud i området. Og lige præcis det her periode, der er her, hvor smolten vandrer. Så det er et rigtig dårligt sammentræf, at vi har den. Så derfor har man tilladelse til at skyde skarven i områderne ved åmundinger, når smolten vandrer ud. Det kommer jeg lidt til senere. Men de her stakkels smolt, dem har vi faktisk undersøgt rigtig mange gange selvfølgelig. Helt tilbage i 2000-2002, og vi har også lavet noget i 2006 og senere. Men generelt for alt det her, jeg har bare lavet et lille skema, hvor man kan se nogle telemetrital, der viser faktisk, at 39 plus 10, altså 49% af de radiomærkede fisk, de bliver fundet i skarvkolonien og er spist af skarv. Så det vil sige, at det er 50% af alle vores smolt, der bliver spist. Og senere har vi så lavet undersøgelser med akustiske sendere, der viste, at under halvdelen af laksene overlever gennem fjorden, og næsten ingen af ørrene. Og der er ikke dødelighed for andre ting. Det er ikke sådan, at de bliver fanget af fiskere eller spist af anden. Det er kun skarven. Så det er ligesom, det er blevet et accepteret faktum i Danmark, at vi mister 50% af vores laks og havsøringsmål kun til skarven. Og i det stadie af livet, hvor de er smolt, der er der ikke nogen tæthedsafhængig dødelighed. Det vil sige, at en smolt er en femtedel laks eller en femtedel øring. Så det er ganske katastrofalt at have så stor en mortalitet lige præcis på det tidspunkt. Jeg har lavet en undersøgelse, det er også lidt langt tilbage, men nu vil jeg lige vise det hurtigt alligevel, fordi nogle af jer har sikkert ikke hørt det. Det her det er Ringkøbing Fjord, den har 300 kvadratkilometer. Skjern Å, vores bedste laksehælde, går ud her. Fisken skal så den vej og ud gennem Hvide Sande til Nordsøen herude. Der er nogle sluser herude. Der er nogle skarv hernede, der var, dengang vi lavede undersøgelser, 2.000 redder. Så en god, stor skarvkoloni her. Og ellers så er det sådan relativt ens og relativt lavvandet fjord med blød bund. Og det, der er spændende ved den her fjord, det er, at der var et fantastisk fiskeri efter skrubbe, flounder. Der kan I se, at man fangede faktisk 12.000 tons skrubber herhenne i midten af 90-tallet. Og så er det bare gået helt til helvede siden. Ålen går til helvede, men det gør den jo næsten alle steder, så det er jo helt sikkert ikke skarvernes skyld. Men skarverne kom i hvert fald herhenover og er ligesom blevet på det her niveau siden. Så det var sådan et udgangspunkt til at prøve at undersøge det her, hvad er det, der sker. Og så tænkte vi ville ikke undersøge det med traditionelle metoder, fordi det var ligesom prøvet, og det var også ganske kedeligt. Så jeg tænkte, at vi kunne prøve med nogle coated wire tags. Det er sådan nogle ganske små magnetiske tags, som man kan putte i ganske små fisk. Så vi fik 10.000 små ål, som vi satte de her i, og satte de her ål ud i fjorden. Vi havde også mærket 64.000 smolt, som var sat ud.
Det var så ikke med vores projekt, men det blev gjort. Og så lykkedes det mig at fange 4.000 skrubber, ganske små skrubber, 0 til 1 plus. Og dem satte vi også sådan nogle CD-mærker i og satte fisken ud igen. Og det er jo så ganske lille magnetisk mærke, som det sætter ind under huden, og som ikke på nogen måde generer fisken eller noget. Så det var en ganske fin måde at mærke små fisk på. Så oven i det gik vi også ud og lave de traditionelle spybolleanalyser, som Maria har fortalt om. Så vi samlede faktisk 5.000 spyboller ind, men ikke på én gang, men over hele året, eller hele sæsonen. Så vi tog måske 100 hver dag, for at få spredt ud på sæsonen, hvad spiser de. Og der kan I se, der viste det faktisk, at når det gælder skrubber, så blev der spist 1,4 millioner af skarverne. Og hvis 1,4 millioner skrubber får lov til at vokse til 2 plus, 3 plus størrelse, så svarer det til et årligt fiskeri på 1000 tons. Og i de årene, vi lavede de undersøgelser, der blev det fanget 500 kilo om året. Der var simpelthen ingen skarv, der skrubber tilbage. For DAC, det var den, som I kalder Sankhetta. Ja. Den blev der også spist mange af. Villing blev der spist mange af. Skalle, pork, så videre. Det der er interessant, prøv at se 115.000 arbor. Det er altså mange arbor, der bliver spist alligevel, når man tænker på, at det er et marint område. Men dem har de selvfølgelig hentet op i ferskvand. Og 38.000 ål, 33.000 laks. Og det er jo helt uafhængige undersøgelser på samme tidspunkt, men lavet ved hjælp af ørestensanalyse. Og det er jo det, der er genialt, at man tager forskellige ting, forskellige metoder, og så gør det på samme tidspunkt i et sted, og så prøver at sammenligne. Så ud fra vores radiomærkning, der fandt vi ud af 40-50% mortalitet fra skarverne, fordi cellerne blev simpelthen fundet ude på kolonien. Så den her coded wire tagging viste, at 25% af de mærkede laksesmolt blev et, og 40-50% af de mærkede ål blev det første år. Så bare i løbet af det første år, der mistede vi halvdelen af de 10.000 ål, der var sat ud. Men der, hvor det blev helt sindssygt, det var selvfølgelig ved de stakkels små skrubber, fordi der blev alle sammen spist i løbet af 15 dage. Så der var simpelthen ikke noget tilbage. Så de der 1,4 millioner skrubber, der kommer ind ude fra Nordsøen, de bliver altså bare spist alle sammen af skarverne. Og gylfanalyserne, som jeg før sagde også, de viste, at en betydelig del af rekrutteringen fra arterne blev spist på én sæson. Og det skal jo siges, at i den periode, vi lavede de her undersøgelser, var der meget få fisk i Ringkøbing Fjord. Så vi var langt nede på biomasse, der var ikke meget føde. Så det er klart, at så snart der kom en ny ressource, så blev det spist. Rigtig mange af skarverne havde tommelgyld, rigtig mange havde unger, der lå og døde, fordi der var simpelthen ikke mad nok til dem. Så det var ikke noget Eldorado af skarv derude. Men det var i hvert fald heller ikke sjovt at være fisker. Så har jeg lavet en lille liste af alle mulige andre undersøgelser, vi har lavet, som jeg ikke fortæller om her. Her er den her skrubbestand, vi har kigget på søørder, altså indsøørder, hvor vi også så en meget stor predation. Der var en effekt undersøgt på torskebestanden fra 99, der viste, at der ikke var stor effekt. Så har vi lavet undersøgelser med laks og havsøringsmolt i Randersfjord, der var lav predation. Så har vi brugt noget, der hedder PIP-mærker, som Stefan ikke kendte, men det er altså nogle små transpondermærker, man bruger lidt ligesom en chip, man sætter på en fugl eller en hund, eller hvad fanden man nu har, man skal have et chip på. Og så kan man i hvert fald scanne kolonierne og så finde dem. Og der har vi PIP-mærket voldsomt mange havsøringsmolt på Fyn i forbindelse med det her Eldorado Fyn turistinitiativ. Og det har vi simpelthen set, at der er ekstremt høj predation på den. I sidste uge havde vi folk ude i Mariager Fjord i en skarvkoloni og scannede, de fandt 5.000 af de her PIP-mærker. Og det er altså helt sindssygt, at der ender så mange derude. Vi har lavet en modellering også, som har vist forskellige ting, men generelt vist, at der er et meget, meget højt prædationstryk. Så det var sådan set det, jeg har at sige for kysten. Så vil jeg godt gå over til der, hvor jeg ved noget om det rigtigt, og det er faktisk også for vandløbene. Fordi det, der er sket, er, at vi er begyndt at se skarverne foragere og jage op i vores vandløb, altså langt op i årene. Og hvorfor gjorde de det? Ja, det var fordi, de var ved at fryse ihjel, som jeg også lige nævnte i de 2 hårde vintre, hvor det var rigtig koldt. Der frøs skarverne altså, og der skete den slags ting. De lå rundt omkring, prøvede at spise fisk, som var alt for store, og der var rigtig mange skarver, der lå og var døde rundt omkring, fordi der var simpelthen ingen mulighed for dem for at få mad. Og hvad skete der så? Ja, så kom de op i vandløbet. Her kan I se nogle gamle, fine moniteringsdata fra Hart i en af vores elve. Og I kan se, heroppe var der rigtig, rigtig mange, så fik vi faktisk rigtig mange oddere. Så odderne kom ind og spiste ned til det niveau her.
Og så lige pludselig, da vi begyndte at monitere her, så var der nærmest ingen tilbage. Og det var jo lige præcis i den periode der, hvor skarven var begyndt at komme. Ligesådan i en anden år var vi tilfældigvis ude af elektrofiske i 2009, før den kolde vinter. Og så gjorde vi præcis det samme, på præcis samme tidspunkt i 2010. Og der var næsten ingen fisk tilbage. Så I kan godt se, selv på et 2 km langt stræk, der var der kun 6 harl tilbage. Så det var helt katastrofalt. Og ingen andre forklaringer end predation. Og når vi så er ude af elfisk og fanger nogle enkelte harl, så fanger vi dem næsten altid med de her karakteristiske skarvbidende her. Et meget specielt vandløb her, hvor Lilleå, som er en biflod til Storåen, som er et helt fantastisk vandløb, og som er utrolig kendt i Danmark for sin store bækkeørred og for sin store harl. Der fiskede vi hele vandløbet igennem, 35 km elfisk. Det tog en hel uge, men jeg tænkte, nu tager vi helt op fra det allerøverste og helt ned til det nederste. Fiskede 35 km, fangede masser af ørred og laks og yngel, 8 standinger og 15 bækkeørred. Det var det, der var. Og det er altså et vandløb, der engang havde tusindtals store fisk. De er væk. Alt er væk. Så det var ganske grusomt at se. Så har vi faktisk lige afsluttet et specielt projekt. Henrik har lavet det i 2016. Der ligger også en fin rapport om harl i denne her Kongeåen. Vi var nemlig så heldige, at i denne her uge, der lykkedes det os at fange 24 harl. Det lyder som ikke ret meget, men det var virkelig svært at fange så mange. Og de fik radiosendere på den her størrelse. Det skete i oktober måned. Så havde vi sat vildkameraer op langs elven, altså kameraer, som viser, hvad der er. Og så pludselig kunne vi se, at der faktisk var skarver. Jeg kan godt se, at det ikke er specielt god kvalitet, men man kan i hvert fald se dem. Og læg mærke til det her, det er fra den 19. februar. Fordi det, som skete, det var selvfølgelig, at de der harle, de havde sat ud, de svømmede gladeligt rundt i hele september, oktober. Ja, september gjorde de sikkert, men oktober, november, december, januar, det pejlede, de svømmede frem og tilbage og var egentlig inde i det område, de skulle. Vi havde 7 kilometer, som vi havde spærret af med datalogger. Og lige pludselig så blev det koldt i slutningen af januar, og så i starten af februar blev det rigtig koldt. Og så kom der skarv, det var så første gang, vi så en skarv, og efter det, der så var interessant, var, at efterfølgende så gik vi ud og målte biomassen af fisk. Der var kun 30 kilo per hektar i Kongeåen, og hvis man regner det om til skarv, så passer det med, at der er plads til 2 skarv per hektar på 30 dage. Den tæthed, vi så, mens vi var ude, det var omkring 4 skarv per hektar, så det vil sige, at de fugle, vi har set, de skal kun finde deres mad der i 15 dage, så er alt spist, og det vil sige, så er der ikke noget til de andre. Der er ikke noget til mink, der er ikke noget til hajer, der er ikke noget til isfuglen, og der er ikke noget til odderne. Så det er ganske imponerende, at de er så effektive. Nå, ikke mere om harl. Nu har vi øret. De kan også godt blive spist. Det her det er faktisk billeder af havsøring på kysten, der bliver taget af skarv. Og også flere, I kan se, det var i den her kolde vinter, hvor skarven var god til at finde sig. Den store havsøring, den der var 60 cm lang, den klarede det så heller ikke. Det må virkelig være en lose-lose situation, ligesom den Maria-visen af ålen der. Det er ikke specielt godt. Så vi har faktisk en meget stor indflydelse i årene, også for skarven. Det har vi bevist på begge ører, altså den stationære øre. Det har stor indflydelse på småt overlevelsen i forhold til øren. Og vi ved simpelthen ikke noget som helst om den her. Aner det ikke. Vi ser en masse havsøring, der har hakkemærker på kysten, men vi ved ikke noget om den her. Det kunne være interessant at se. Aner det ikke. Det vi kan se, det er, at skarven er begyndt at optræde selv i de meget små åer. Og faktisk har vi set den gå rundt på jyttepladserne og så bare plukke op laks og ørredømme på den her størrelse. Simpelthen ligesom sådan en solsort, der fanger over i haven. Og, så vi er rigtig bange for, at den om vinteren faktisk har en stor indflydelse på det her op. Specielt når vi ser så stort et antal skarv, der pludselig kommer ind og foragerer i året. Se, det skærer noget ud nu. Nå, min sidste fisk, det er min yndlings, det er snæblen. Den kender I måske kender I den ikke. Det er en sigart med en lang næse, som kan tåle rigtig meget saltvand, som vandrer ud i Nordsøen. Og den har været udbredt i hele det her store vadehavsområde i gamle dage, og nu findes den faktisk kun her hos os i Danmark. Og den findes
i de her vandløb, men mest nede i det sydligste her. Den er blevet overvåget via NVL-fiskeri og med nedgang og med pitmærkning gennem mange, mange år. Så vi ved lidt om den. Det er ikke en fisk, der bliver fanget og brugt til noget, det er kun ren conservation. Altså den indgår ikke som fangst eller bifangst eller noget som helst. Har ikke en kommerciel interesse. Det er bare en fisk, som kun findes der, som man gerne vil bevare. Fordi man gerne vil bevare den, så fik vi faktisk 13,5 millioner euro plus danske, det vil sige over 100 millioner danske kroner, kun til at bevare denne her fisk. 2 vandkraftværker blev nedlagt, 11 dambrug blev fjernet, og vi har genskabt 120 km vandløbshabitat for snækken. 21 km vandløb er restaureret, og 470 hektar område er blevet åbent. Så nu ligger det hele til rette for denne her fisk. Nu skal den bare slå sig løs. Så nu regner vi med, at bestanden den vil gå i den grad op. Og så kigger vi på status i 2015. I Vardå, der er faktisk næsten ingen fisk. Vi fandt 2 eller 3. Kongeåen, der er slet ikke nogen. Ribå, næsten ingen. Bredå, ingen. Sneumå, ingen. Hvidå, der er stadigvæk nogen, men markant tilbagegang. Og det er efter, at man har lavet alle de her ting i 2008. Så nu har vi en situation, hvor vi har brugt 100 millioner kroner, og der er næsten ingen fisk tilbage. Så Donald Trump, han har jo sagt det, ikke også? What the hell is going on? Men det ved vi jo så lidt godt, fordi så fanger vi jo skarven på denne her måde. Det var faktisk inden, at Trump han var blevet valgt præsident, der havde brugt det. Fordi vi har ikke nogen fiskeri, ingen bifangst, bedre habitat, bedre vandringsmuligheder, bestandsnedgang. Hvorfor har vi den? Ja, det må jo være predation. Og i 2015, der lavede vi faktisk et forsøg med telemetri, der også viste, at ganske kort efter, så var mange af de her stakkels fisk, de lå faktisk, eller cellerne lå i hvert fald under skarv restepladsen. Så de havde en kæmpe indflydelse også på de her snæb. Så status det er, at den er faktisk forsvundet for de her, og vi har en lille bestand i Hvidå. Og det er det eneste i hele verden, den er. Vi har under 1000 individer i hele verden tilbage den her. Og skarven er en stor trussel. I kan se 40% af fiskene fremme havde sådan en gang her. Så, men ingen gør noget ved det. Jeg sidder i forvaltningsrådet for Nationalparken i Vadehavet, og jeg har sagt, at vi vil ikke have skarv i Vadehavet. Det går simpelthen ikke. Det her er den eneste endemiske art, vi har i Vadehavet. Ja, men vi skal have fugle alle steder, siger vi har altså skarv nok de andre steder. Så nu har jeg fået det indført, at vi skal ikke have den der, men de kommer jo om vinteren. Der er også andre truede arter, der kan blive spist af skarv. Det er ikke noget, jeg ved særlig meget om, men det kunne man i hvert fald tænke på. Så konklusionerne for mig for 15 år, det er, at vi har mange indikationer på, at skarv holder kystfiskene på et lavt niveau. Jeg tror egentlig ikke, et sundt, naturligt, velfungerende system, så kan det godt være, at skarven faktisk ikke kan spise det helt ned. Men i det øjeblik, man har fisket det ned, eller man har haft miljøproblemer på kysten, så kan skarven gå ind og spise al rekrutteringen. Vi ser det så tydeligt med de der flyndere, skrupperne, at hele rekrutteringen bliver spist på en gang, fordi de har potentiale. Skarven har kæmpe potentiale, og de flytter sig rundt alle steder. Så det er i hvert fald indikationer. Jeg kan ikke sige, at vi har bevist det, men det er sådan, jeg ser det. Og det har vi i hvert fald bevist, at både laks og havørred i den grad bliver begrænset af smoltprædation. Og det er også blevet en utrolig vigtig faktor i vores vandløb. Det er faktisk den vigtigste faktor i vores vandløb generelt. Når vi skal opnå god status på vandrammedirektivet, så er det faktisk prædationen, der ødelægger de fleste gange. Det er ikke på grund af landbrug og forurening. Generelt så er den af stor betydning, specielt for de her stande og bækørred. Og få skarv kan have en rigtig stor betydning af fiskestanden. Så det der med, at folk siger, at der er ikke skarv her, da vi lavede en undersøgelse nede i Kongeåen, så spurgte vi lodsejerne, de som boede på åen. Så sagde jeg, nej, det kan ikke være skarv, for der er ingen skarv, vi ser aldrig nogen skarv. Og det min ven, som bor dernede, han sagde også, nej, jeg har ikke set nogen. Men når 3-4 fugle kan have så stor en påvirkning, så er det jo ikke, fordi der skal være flere hundrede for, at det er et problem. Og så siger vi, at sandsynligvis er det hovedårsagen til, at vi har den her generelle nedgang. Vi har simpelthen ingen bækørreder i Danmark længere. Der er ingen, der kan finde nogen. Jeg har fået 1 million kroner til at lave et projekt på bækørreder, og jeg har stadig ikke fundet nogen el, hvor der findes nogen. Altså de bliver til den størrelse her, og så bliver de spist med en gang. Så der er så ganske få tilbage. Og lige sådan snablen bliver det også vanskeligt at forsøge med, fordi der er så få tilbage. Så den måde, vi forvalter det på, jamen det har vi jo snakket lidt om, at fugledirektivet siger, at man ikke må drive jagt. Men EU har jo sendt nogle retningslinjer for regulering, hvor vi kan få hvide beføjelser. Det vil sige, at vi kan i princippet gøre, hvad vi vil. Skarven er slet ikke truet,
men både snæbel og laks er rødlistet og fredet. Så vi synes i Danmark, at det er fint nok, at vi regulerer skarven, og vi har en forvaltningsplan, og den bliver lavet i samarbejde med, der sidder en fugleekspert, så sidder der sportsfiskere, erhvervsfiskere, amatørfiskere, dyrenes beskyttelse, ornitologisk forening, naturfredningsforening, så alle interessenter sidder ved samme bord, og folk er ikke enige, men man bliver enige om en plan. Og det, som der er i planen nu, det er, at dengang for eksempel, da man så, at bundgarnen var problematisk, så gav man fiskerne tilladelse til at skyde alle skarve og redskaber inden for 1000 meter. Det er noget, der har været i mange år. Dengang jeg begyndte at kigge på de her smolttab, så fik lystfiskere tilladelse til at skyde skarver langs åren og i måningerne i smoltperioden. Og det er altså en kritisk periode, fordi det er der, vi har unger og sådan noget skarv. Men det har vi altså tilladelse til. Nu har vi så set det med skarver i åen, så nu har vi lavet beskyttelsesjagt i åen, så man må gerne gå ud og skyde skarver. Man skal selvfølgelig have tilstand, men man må gerne. Og man har også mulighed nu for at få tilladelse til at skyde skarver på natrastepladserne, fordi vi har fundet ud af, at den bedste måde at ændre skarvernes beteende, det er faktisk ved at skyde nogen, hvor andre ser det. Så hvis du kan skyde 2 skarver, og der er 1000 skarver, der ser det, så er det rigtig godt, fordi så lærer de det. Altså, det er jo lidt ligesom det, vi taler om med sælerne. Vi ved ikke, om det virker så godt endnu, men vi har nogle projekter i gang, der skal teste, hvorvidt det virker. Så det, vi kan bruge, som vi har i planen, det er reguleringer i kolonien. Det gør vi meget i Danmark. Det er staten, der gør det. Gå ud og oliere æggene. Det har vi gjort i 15-20 år. En koloni er blevet penslet hver eneste år i 16 år, tror jeg. Men kolonien er lige stor stadigvæk. Får aldrig nogen unger, men der kommer bare nye ind hele tiden. Så kan man destruere reder og forhindre nye kolonier. Det er meget effektivt, hvis man får det gjort. Så må vi skyde dem, som sagt, de her steder. Man må skyde dem uden for yngeltid i vandløbene, skyde dem på rastepladser og skyde dem på redskab. Så det er de 8 hjerter eller measures, som vi kan gøre i forbindelse med forvaltningsplanen. Problemet for os, rent biologisk, er jo, at der er ikke nogen tegn på, at alle de der tiltag, de egentlig har noget at gøre med skarvbestanden. Den bliver reguleret en eneste ting, det er fødemangel. Og når det er rigtig koldt vinter, så dør der rigtig mange, og så går bestanden lidt ned, og når det så kommer lidt mad igen, så kommer den op igen. Og sådan en tidsbegrænset lokal regulering, som vi taler om i det her område, tror jeg ikke på vil løse konflikten, desværre. Jeg tror, I kan godt gøre noget, men så skal man virkelig, så skal man ikke lave tidsbegrænset, så skal man simpelthen lave det lokalt, som Svend Wunder siger, så skal man sige i 8-fjordsområdet her, at nu skyder vi simpelthen skarven, fordi så lærer man dem at holde sig væk. Du får jo ikke fjernet en stor del af bestanden, men du får i hvert fald lært de fugle, der kommer, at de skal være bange, og at de helst ikke skal være her. Og det er jo simpelthen det, vi prøver i Danmark nu. Vi prøver på at lære alle skarver i Danmark, at de må fandme ikke komme ind i vores vandløb, under nogen omstændigheder. Vi vil ikke have dem. Og hvis man ikke kan finde ud af det, så kan man jo gøre ligesom nede i Tyskland, hvor man ikke må noget som helst. Der har de for at redde fiskene i den her sø, så har de lagt net hele vejen. De har købt 2.000 kvadratmeter net og lagt over et stort område i søen. Fordi de mener, det er det eneste sted, at de fisk de kan få lov til at overleve, fordi ellers er de alle sammen spist af skarver. Og der gider vi jo helst ikke hen. Ja, tak for det. Tack så mycket Nils. Det var ju en väldigt intressant översikt över situationen i Danmark, debatten, åtgärderna. Och här, ni har alltså den här åtgärdsplanen där alla finns på ombord. Alltså. Ja. Ja. Ja, de gör det. De gör det? Ja. Og man får lov at bruge dem. Det har lavet, altså der har været en del byråkrati forbundet med det. Det har været vanskeligt at få tilstånd til at gøre det. Det har været vanskeligt for den enkelte grundejer, for den enkelte fisker, for den enkelte jager at få den tilladelse før. Men nu har vi lavet det utroligt smart interaktivt på internet. Man går bare ind, du fylder ud, så får man altså tilstånd med en gang, hvis man ellers er en forening. Okej. Ja, så det er du sa, men det saknas inte resurser att få det här i förberedelse. Ja. Jo, det koster. Ja. Stort tack, och danskarna gick väldigt bra, de säger det. Vi har lärt oss en massa danska nya glosor också. Ja, men det var intressant, pedagogiskt. Ja. Du ska ha en påse, du ska ha 2. Han får 2 stycken. Han har så lång väg. Okej, tack så mycket.